Fodboldkarriere. En karriere, der ud over et hav af mål, har gjort ham udødelig i Aarhus. Onside fulgte ham, da han forleden fik tildelt et æresmedlemskab af AGF's fanklub. Så er vi jo klar. Det er fredag. Peter Gavlund er klar til hyldest, men også til et liv uden for kridtstegerne. Det er jo mærkeligt, at man ligesom skal sætte en kæmpe streg i sanden og så sige, jamen, det var det liv, kan man sige, fodboldliv. Og nu starter der et helt nyt voksenliv. Et punktum er sat for en af Superligaens største profiler gennem tiderne. Et punktum og et farvel til en sport, der har betydet alt for Peter Gavlund i det meste af hans liv. Det er jo enestående, at man kan have så mange følelser med, at man decideret kan græde over tingene. Og det er jo ikke fordi, man er ked af det, men det er jo simpelthen bare fordi alle mulige gode, dejlige, skønne følelser, de pumper rundt i kroppen på en, og de så ligesom kommer ud via tårer, ikke? Det er jo et eller andet sted vanvittigt surrealistisk, men en helt fantastisk fornemmelse et eller andet sted bagefter, at en lille rund læderkugle, den kan gøre en både så glad, men så sandelig også så ked af det. Den kærlighed til fodbold har givet Peter Gavlund mange op- og nedture. Jeg er jo sindssygt konkurrence-minded og vil jo altid være den bedste og vil altid forsøge at gøre en forskel. Og når man ikke ligesom kan det, så går det også ud over ens stolthed. Vindergene har gjort ham både elsket og hadet på banen. Lige så godt et menneske og en god holdkammerat, jeg har forsøgt at være uden for fodboldbanen. Altså lige så målrettet og egoistisk og til tider svinsk har jeg jo også været på banen, altså. Men det har jo været den der ekstreme vilje til at ville vinde, jeg har gået ind på banen med hver gang. Altså, det var sådan lidt koste, hvad det vil. Peter Gavlunds vilje til at vinde og gå forrest har indprintet sig i mange fodboldfans bevidsthed. Ikke mindst hos dem, der holder med AGF. AGF's tilhængere og fans har altid betydet sindssygt meget for mig. Jeg har virkelig været taknemmelig for den støtte, de har givet mig. Og de har jo altid syntes, at det var fantastisk, at jeg gav dem noget mere af mig selv, end bare at rende rundt nede på banen og så være en almindelig fodboldspiller. Og det har fansen sat pris på i Aarhus. Derfor er Peter Gavlund nu gjort til æresmedlem af fanklubben. Jeg er sindssygt stolt over at få den her. 219 kampe og 100 mål i AGF-trøjen har gjort indtryk og sikret Peter Gavlund legendestatus i klubben. En rar, men også meget mærkelig fornemmelse. Det hjælper ikke at sige til fruen, at jeg kan ikke lige tage den her beskidte blæ her, fordi jeg er altså et ikon i Aarhus. Man ser jo ikke sig selv som værende det. At blive tiljublet af fansene er der også noget af det, han kommer til at savne mest som pensioneret fodboldspiller. Det er da en enestående oplevelse at løbe rundt inde på fodboldbanen og score et mål og så få den her hyldest. Man ville håbe, man kunne give oplevelsen til nogle flere, ikke? Men det har jeg jo selvfølgelig været sindssygt stolt af. Men selvom det ikke bliver til flere mål og jubel senere fra Peter Gavlund, er han indstillet på, at et nyt liv venter. Så har jeg jo altid været klar over, at fodbold det er et eller andet sted at få lånt tid, og en eller anden dag er det jo slut, og så skal man i gang med noget andet. Et karrierestop, han ikke fortryder, ligesom han heller ikke ville have gjort noget om, når han tænker tilbage på tiden som professionel. Alle de fejl man har, og forkerte valg, man træffer i livet, jamen, det er jo det, der er med til at gøre en til den, man er i dag. Så jeg vil ikke sådan gøre nogen af mine valg om. Selvfølgelig kan man godt fortryde og æves over de fejl, man lavede hen ad vejen, men hvis man ikke har lavet dem, jamen, så har man måske heller ikke lært nogle andre ting, eller som menneske måske ikke blevet forhåbentlig så godt et menneske, som man trods alt selv synes, man er blevet. Og netop nogle af de menneskelige kvaliteter er, hvad Peter Gavlund håber, man vil huske ham for. Jeg håber da i hvert fald, at på min arbejdsplads i AGF, at det eftermæle, det er, at man altid var professionel. At man altid ydede sit bedste, og så ville man jo egentlig allerhelst gerne huske for, at man trods alt var en god kammerat, ikke? En god kollega. Det er sådan, at folk mindes mig nu, som efter det er slut. Her ser I holdet med Superligaens i øjeblikket længste stime uden nederlag. FC Horsens har nemlig ikke tabt de sidste 10 kampe. Og den stime skulle fredag udbygges til 11 mod AGF. Og trods en god AGF-periode i starten af kampen, så var det AC Horsens, der kom foran. Lasse Kryger bryder igennem i venstre side, finder Alexander Jule Andersen, som via begge stolper banker sig selv op som klubbens topscorer med 3 kasser. Kasa Arena var fint besøgt med 4.228 tilskuere. Her er blandt Horsens tidligere angrebsprofil, Gilberto Massena, som nu spiller i kinesisk fodbold. Og han og resten af tilskuerne kunne se Lasse Kryger gøre det til 2-0 kort ind i anden halvleg. AGF havde dog alle muligheder for at komme tilbage i kampen. 4-målsskytten fra seneste indbyrdes opgør, Arjen Jørgensen, udnyttede dog ikke den kæmpe friløber, han fik.
Og AC Horsens lange stime som ubesejret i snart 11 kampe lever derfor stadig i bedste velgående. 10 minutter før tid slår det klik fra AGF's David Dabdajani. Angriberen får korrekte røde kort. Og så var det en formsag for AC Horsens at køre efterkampen træk ud nederlag hjem.